God eftermiddag og velkommen til Hyggestuen. I dag har vi besøg af Lars Nygaard Hansen, som er chokoladeentusiast på Aarhus Chokoladefabrik. Og velkommen. Tak. Altså bare komme direkte til spørgsmålet. Ja, jeg skal gøre det. Hvor længe har du været chokoladeentusiast? Jo, altså jeg tror da, at der er en lille chokoladeentusiast gennem os alle sammen. Og lige fra den første dag, vi fik det første chokolade, til den dag, vi bliver nærmest rullet ud af døren, fordi vi har spist for meget. Ja. Kan du fortælle os lidt om chokoladens historie, for eksempel? Hvor stammer det fra? Jo, altså, man mener jo, at det første chokoladetræ blev givet til maya-indianerne af den mayanske præstegud. Og de troede, at det var et minde om hans genkomst. Ja. Er der forskel på priserne? Ja, altså, det er der bestemt. Og jeg har lige skrevet lidt ned her. For eksempel, hvis man tager en Rittersport og en guldbar, så Rittersporten ligger på 16,5, og guldbaren ligger på 11,5 kroner. Så ja, der er forskel på priserne. Og der er selvfølgelig flere eksempler, men det her, det var lige et, jeg havde hørt frem af lommen. Ja. Er der forskel på kakaoindhold i de forskellige chokolader? Ja, bestemt. Og der er stor procentforskel mellem hvid og mørk chokolade. For eksempel mørk chokolade kan indeholde fra 55% til 70% chokolade af kakao. Hvorimod den hvide chokolade, der er overhovedet ikke noget chokolade i. Så. Er chokolade sundt eller usundt? Jamen, chokolade er måske ikke altid lige så usundt, som vi går rundt og tror. Hvis man tager lidt mørk chokolade fra tid til anden, så kan det faktisk gavne sig. Men en undersøgelse har vist, at chokolade indeholder nogle stoffer, som er beskyttende mod hjertesygdomme. Mørk chokolade kan også virke stimulerende og opkvikkende. Dette kan modvirke depressioner. Det er jo godt. Ja. Yeah. Men hvis du forsøger at tabe vægt, så skal du holde dig fra det lyse chokolade og gå efter det mørke. Fordi det lyse chokolade, det indeholder ikke kakao. Det er mælkefedt og sukker. Ja. Hvad er den vigtigste ingrediens i chokolade? Det er jeg glad for, at du spørger om. Og det er meget forskelligt. I mørk chokolade er det primært kakao og sukker. Og det vigtigste er, at jo mere kakao der er i, jo mindre sukker eller så der bliver tilsat. Hvorimod hvis man kigger på det hvide chokolade, så er det nogle af de vigtigste ting: kakao, fedt, mælk, sukker og vanilje. Hvordan fremstiller man chokolade? Okay, ja, jeg har prøvet at finde et lille eksempel frem her. Men chokolade er jo en lang proces, og naturligvis er chokoladen behandlet med respekt hele vejen igennem. Ja. Men det starter jo med, at man håndplukker kakaobønnerne fra kakaotræer. Kakaobønnerne bliver transporteret til en fabrik, og der bliver de ristet ved en 100-150 grader, og det er sådan. Så fjerner man deres yderste skal, så der kun er kakaobønnerne tilbage. Og så knuser man dem, og det skaber sådan en lille form for pasta nærmest, kan man godt kalde det. Og pastaen bruger man til at lave kakao, og bruger til kakaobar og endda medicin faktisk. Okay. Ja. Pastaen kan nu blive kørt til en stor presse, som presser fedtet kakaosmørret ud af pastaen. Så knuser man tilbageværende pasta, så det bliver til kakaopulver, som vi jo kender det, og måske endda selv bruger. Ja. Det som ikke bliver brugt til kakaopulver, det går videre til produktion for at blive til ganske almindelige chokoladebar. Det er sådan den mest hurtige forklaring. Ja. Kan man smage forskel på lys, mørk og hvid chokolade? Ja, det vil jeg meget. Det skulle jeg i hvert fald mene, fordi at vi kunne prøve at tage en smagsprøve. Ja, synes jeg. Skal vi starte med lys? Det kan jeg godt gøre. Jeg vil mene, at den lys her, den kan godt smage kakaoen, ja. Og kakaofedtet også. Og der er mere sukker i end det andet, man plejer at få. Super.
Skal du prøve noget hvid? Ja. Den hvide chokolade her, som der er jo ikke er kakao i, man også godt kan smage. Ja. Der er mere sukker i end det andet. Ja, og man kan godt smage det vanilje. Ja. Skal vi tage den sidste mørke? Ja, hvorfor ikke? Og den mørke chokolade her, som virkelig er god og har det der kakao på i sig. Den var også godt smage. Ja. Den lyse, som jo smelter nemmere på tungen, ikke? Med den mørke her, den er virkelig kraftfuld. Ja. Ja. Ja, og så har vi faktisk fundet en video inde på internettet, hvor man former chokoladen og sådan noget. Spændende. Ja, så den vil vi gerne vise.